Siebertshalde. Zeit Access. Züge. Oder Mann, ne? Ja, ja, hat er. Zwei, vier, fünf Gang. Okay, wer der beste Werk aus der Bank? Vores ekstra banko, og så er der cykler fra Kvickly, masser af lækre gavekort, masser af bare gaver generelt for alle vores sponsorer i Vordingborg og omegn. Hvor mange har I samlet her i dag? Ja, vi regner med 650 mennesker, så halen er godt fyldt. Er der udsolgt? Og ja, det bliver der. Og gaver fra mere end 110.000 kroner. 89. Femogtres. Nummer 8. Ligger der en fantastisk lækker flæskestegssandwich. Åh, ja. Og så er det simpelthen bare, at når Karls fløj lykker, så er det op. Få håb med posen, og så skal vi bare. Hvem er først for at spise det? Men hallo? Ja. Jeg er så spændt på, hvad vinderen får. Det kan vi finde ud af. Det er lidt spændende. Ja, det synes jeg. For jeg ved det jo. Jeg vil sige på den måde. Skal I se? Tag jer sammen, drenge. Er vi klar? Nu kører vi ind igen. Det er en kæmpe burger. Det er en kæmpe ribbensburger. Men så 2.500 kroner. Og det er fra Kims pølser i Vordingborg. Jeg vil komme til først nu. Fordel nummer 1.